Hej guys, part 2. Så jeg tænker bare, at jeg begynder at gøre derhen nu. Så vi går bare. Jeg kommer lige tilbage, når vi er kommet lidt mere sådan foran, you know. Nu er jeg kommet lidt længere, så nu venter jeg bare på mit lyskryds tænder. Ej, jeg er dårlig til dansk i dag. Hvad sker der? Nå, jeg venter bare lige til det bliver grønt. Okay, klar. 3, 2, 1. Måske skal jeg lige fortælle, hvor vi skal hen. Vi skal bare hen på Skovlund station, fordi der mødes vi. Guys, jeg kan trylle igen. Pis. Lige meget. Jeg er lige kommet over det andet lyskryds, så nu venter jeg bare på hende her. Okay, nu venter jeg egentlig bare på hende, så ja. Ja, som I kan se, så er jeg ved stationen. Deroppe kører togene. Jeg keder mig, så lad os stands. Ja. Og for resten, følg hende lige. Hun hedder My Mynte, så følg hende lige. I skal også følge hende på TikTok. Hendes TikTok-profil hedder My Smykker. Følg hende lige. Husk det. Jeg skriver det også lige dernede i oh my god, det er dårligt til dansk i beskrivelsen. Så nu venter vi bare lige. Forhåbentlig kommer hun snart. Nu går jeg bare lidt rundt her på stationen, så jeg venter bare lige. Jeg tror, hun snart er her. Nu kommer den der vej fra, så jeg holder bare lige øje, hvornår hun kommer. Så bye. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger, at vi ses i videoen, er ikke engang færdig nu. Men jeg tror bare, jeg kommer til at sidde inde i det der busopsted, eller stå ude foran det. Fordi det regner nu, og min telefon skal ikke blive våd. Jeg kan se hende, guys, så jeg vender lige tilbage, når hun er tættere på. Nu er jeg sammen med hende, og det her det er hende. Yes. Jeg skriver hendes, I skal følge hendes TikTok og hendes YouTube, jeg skriver det ned i beskrivelsen. Bye.